Danny Jung, landstræner for de unge piger. Hvad har du set i dag? Der er så fremmest et drama af El Clasico-dimensioner, hvor det ene hold kommer i momentum, og det andet hold kommer op, og så kommer det ene hold foran igen, og så udligner vi til sidst. Det var en ren fornøjelse. Er der en særlig spiller, du har lagt mærke til? Jeg synes, at Haderslev har et par dygtige centrale midtbanespillere, men det er jo klart, at samspillet mellem Ellen og Fiona fra Indersborgskolen er jo især i anden halvleg helt ekstraordinært. Hvad er Fiona for den spiller? Først og fremmest en målscorer, og det er jo noget af det, som er aller sværest at være på højt niveau. Så hvis du fortsætter at score mål på højt niveau, så ser det jo godt ud. Så det er noget, det gør godt i dine øjne som landstræner, siger noget? Det vil jeg sige, altså det er det, som alle sukker efter, det er jo målscorer. Så det er noget, du kan bruge? Ja, hvis man gør det mod rigtig, rigtig dygtige modstandere, så er det selvfølgelig noget, vi kan bruge.